Efter et års coronapause er Aarhus Festuge atter tilbage, og disse billeder viser Hendes Majestæt Dronningens ankomst til festugens galaåbning, der fandt sted i Aarhus Musikhus. Og på gader og stræder i Aarhus har frivillige flittigt omdelt programmer over en forrygende uge. I sin festugetale sagde borgmester Jakob Bundsgaard blandt andet: Deres Majestæt, officielle repræsentanter fra ind- og udland, kære gæster, rigtig hjertelig velkommen tilbage til Aarhus Festuge. Vi har savnet jer, og vi har savnet festugen. For det har været mange måneder i pandemiens skygge. Det har været hårdt og med mange afsavn. Det har, sagt på jysk, været godt gammeldags træls. Og så var det Hendes Majestæt Dronningen, der gik til talerstolen, og helt uden manuskript. Man glæder sig altid til Aarhus Festuge. Det har vi gjort år efter år, som lidt af en selvfølgelighed. Altså selvfølgelig er der en festuge i Aarhus, og den glæder vi os til. Men så kom pandemien, og så stod vi der sidste år. Ingen festuge. Det føltes meget mærkeligt. Og jeg tror, at her i Aarhus har det føltes helt forkert. Men nu kan vi være der igen. Aarhus Festuge er hvert år det spejl, vi kan holde op foran os selv. Derudover at underholde og more os, hvis vi skærer grimasser, også kan give os mulighed for en refleksion over os selv og det forunderlige, fantastiske liv, vi har fået lov til at leve, og som vi altid i en eller anden udstrækning lever i relation til andre, til hinanden. Nu glæder vi os til igen at have Aarhus Festuge, og måtte den få et flot og fint forløb, og måtte den være den første af et langt kommende serie. Med disse ord vil jeg erklære jer Aarhus Festuge 2021 for i gang. Et af højdepunkterne i denne festuge bliver sikkert de lysende kunstværker i Midtbyen samt på havnefronten. Og så er det øvrigt festuge nummer 56, vi fejrer.